Jamen, velkommen til Thorkilds hjørne. I dag er den optaget på Christianshavn. Jeg står faktisk på kanten af Christianshavn. Bagved mig er der en kanal. Og i baggrunden kan I se magtens tinde, nemlig tårnet på Christiansborg. Jeg skal sige lidt om noget, som jo normalt giver en vis ballade i kommunerne og ude hos jer, nemlig budgetter. Og det er sådan, at jeg skal sige det allerede nu, fordi budgetforhandlingerne går jo tidligt i gang i kommunerne. Og vi har, ligesom vi har gjort før, også den her gang været lidt på forkant og prøvet på at hjælpe. I 2024 der har man afsat 61 milliarder kroner til det specialiserede socialområde. Men det specialiserede socialområde er jo ikke handicapområdet kun. Så nogle af de penge, der er kommet til ekstra, nemlig ca. 2,5 milliarder, det er penge, som går til barnets lov, som træder i kraft den 1. januar, og som betyder for eksempel flere anbringelser osv. Så de penge, som er kommet til, er ikke nødvendigvis nok til at dække det, der er behov for. Vi har kigget i Danmarks Statistik og i de tal, som de kan finde om kommunerne, og I kan bestille et faktaark, hvor de tal er opført, og som I kan bruge til jeres undersøgelser og til jeres arbejde med kommunalbestyrelsen i handicaprådene. Jeg håber, at I vil tage det til jer. Der er cirka 20 afdelinger, der allerede har fået de faktaark. Men I er velkommen til alle sammen at bruge dem, fordi det er et godt redskab til at kunne argumentere om pengene med dem. Så skal jeg sige, at, eller bare minde jer om, at I har en mulighed for at få indflydelse, direkte indflydelse, nemlig ved, at I kigger på den evaluering af DH-brevet, som er sendt ud. Hvis I udfylder den, så er I med til at sørge for, at Rasmus og Karen, de kigger på svarene, og måske bliver der ligefrem lavet noget om, fordi på den baggrund, som I nu svarer. Så grib chancen for at få noget indflydelse. Udover det, så foregår der en masse ting, garanteret både hos jer og i hvert fald hos mig. Det vil I høre mere om på et senere tidspunkt. Held og lykke med arbejdet derude. Vi ses.